Hey YouTube, det er Lakse, og i dag der skal vi tegne min kæreste. Og det kan godt være, at hun slår mig ihjel, fordi jeg har ikke lige spurgt om lov. Min kæreste, hun hedder Sara, hun er rigtig sød og smuk. Her er et billede af hende. Hun læser molekylær biologi medicin. Hun elsker hunden, og hun elsker mig. Men omvendt rækkefølge, så altså hunden, popcorn, Netflix, mig. Men det har jeg lært at leve med. Jeg har tænkt mig at tegne min kæreste som forskellige tegneseriefigurer. Altså forskellige stilarter fra kendte tegneserier. Jeg tror, det bliver helt vildt sjovt. Og til sidst i den her video, der overrasker jeg hende med tegningerne, og så ser vi, hvad hun siger. Den første tegnestil, som vi skal prøve at tegne Sara som, er Powerpuff-pigerne. Min kæreste, hun er sgu lidt af en superkvinde, og jeg vil rigtig gerne se hende som en Powerpuff-pige. Det mest karakteristiske ved en Powerpuff-pige, det er de her store, runde hoveder og de store øjne. Så det første, jeg gør, det er, at jeg tegner en lille skitse af Powerpuff-kroppen, og så bagefter, så skal vi prøve at få det til at ligne Sara. Sara, hun har langt brunt hår, sådan her. Hun har jo langt pandehår. Er det sådan noget? Måske bare sådan her. Det er ikke så nemt at tegne Powerpuff-piger, som jeg troede, det ville være. Det er jo en meget simpel tegnestil, men derfor, hvis man laver det mindste forkert, så lige pludselig, så begynder det at se sådan lidt underligt ud. Powerpuff-pigerne, de er jo små piger, men min kæreste, hun er altså en videnskabsmand. Så jeg har sådan en idé om, at i stedet for at have kjole på, så kunne hun have en lille kittel på. Går den ned sådan her, så har man måske en lomme. Hun skal jo være lidt Powerpuff-pigeragtig, så hun kan have en lyserød t-shirt på indenunder. Det bliver simpelthen så sødt, det her. Det eneste, vi mangler nu, det er at få tegnet Saras øjne. Hun har brune øjne, så nogle rigtig Dodgers øjne. Meget, meget smukke. Men fordi hun er en Powerpuff-pige, så skal hun have en farve, så det bliver orange i stedet for. Når man tegner de her tegneseriefigurer, så er det vigtigt, at de får nogle kendetegn. Og Sara, hun har nogle lidt store fortænder. Og jeg tænker bare, at det vil være rigtig fedt at sørge for, at de her fortænder, de er med på alle de tegninger, vi skal lave i dag. Det er skidegodt. Powerpuff Sara, hun er færdig. Hun kommer ind i min Sara-samling. Her smider vi alle de forskellige tegninger, vi laver i dag, så vi kan se dem i forhold til hinanden. Den næste tegnestil, vi skal prøve, er Simpsons. Det er virkelig, virkelig sjovt. Jeg har fundet et billede her af Marge. Hun står sådan her og er helt begejstret. Og det er præcis sådan, Sara ser ud, når hun ser en hund. Så det synes jeg passer meget godt. For det første, så tegner vi lige en hurtig skitse af Marges ansigt. Hvis du tegner med derhjemme i Procreate, så bruger jeg en pen, der hedder Monoline. Så stregen er lige tyk, lige meget hvor man tegner. Prøv at tænke, hvis rigtige mennesker lignede folk fra Simpsons. Og aldrig blinkede. Vi skal prøve nu at få det til at ligne Sara, og det vil jo sige, at vi skal have noget hår. Jeg synes, det her det fungerer meget godt. Hvis du sidder derhjemme og godt kunne tænke dig at prøve at tegne dine forældre eller din bedste veninde på samme måde, så det handler altså virkelig om at prøve at sige, hvad er det for et par små træk, der kendetegner dem. Nu skal vi have lavet to fortænder. Ej, det bliver virkelig godt. Igen tænker jeg, at hun skal have sin laboratoriekittel på. Så er den her. Jeg tror sgu, vi har den. Der skal lige nogle farver på. Det gør jeg lige lynhurtigt. Sådan der. Ej, jeg synes, det er genialt, det her. Den her skal op til de andre i Sara-samlingen. Og så lad os prøve at tegne hende på en ny måde. Disney! Selvfølgelig skal jeg tegne min kæreste som en Disney-prinsesse. Og jeg har fundet et billede af Belle. Jeg synes faktisk allerede, hun ligner hende rimelig meget. Lad os lige få lavet en skitse af Belle. Og så se, om vi ikke kan få min kæreste til at blive den prinsesse, hun er i virkeligheden. Det var noget, jeg var nødt til at sige, for hun ville lade mig dele videoen på YouTube. Så. Til den her tegning, der skifter jeg til en technical pen, hedder den, inde i Procreate, som jeg tegner i. Fordi Disneys tegnestil, den er meget mere sådan blød og rund, og de bruger ikke sådan nogle sorte konturstreger, og de bruger meget mere sådan bløde skygger. Så vi skal lige prøve at tegne på en anden måde, fordi at det er en anden tegnestil. Gud, hvor har sådan en Disney-figur store øjne, hva'? Når man tegner en karakter, der har store øjne, så kommer de oftest til at se sødere ud. Dyreunger bliver også altid tegnet med store øjne, fordi så ser de sådan helt nuserpuser ud. Jeg har tegnet Belle, og det ligner ikke rigtig særligt. Vi starter lige med at give den her prinsesse en hudfarve. Sådan der. Så langt så godt. Så havde jeg egentlig tænkt, at Saras øjenbryn er lidt mørkere end Belles. Så lad os lige prøve at lave nogle mørke øjenbryn og se, hvad det gør. Lad os lige få givet Sara sin kittel på, som hun har haft på de andre billeder. Hun skal stadig have en lomme på brystet. Og så går sådan en kittel. Den går sådan lidt ud i sådan en, ligesom en skjorte. Cirka sådan der. Der skal nogle skygger på, og så skal vi altså finde ud af, hvad filen vi gør med Saras hår og tænder, så det kommer til at ligne hende lidt igen. Okay, props til dem, der tegner Disney, fordi det her, det er altså det sværeste. Det er som om lige meget hvad man gør, så ser det ikke perfekt nok ud til Disney. Det bliver ikke... Ja, så nu... det bliver ikke bedre nu. Vi skynder os at putte nogle farver på. Sådan der, den er der næsten. Der mangler lige nogle skygger, så den bliver 100% Disney, og så kommer den op i Saras samlingen til alle de andre.
Ej, det ser godt ud. Okay, lad os komme videre med næste tegnestil. Jeg elsker SpongeBob. Det er den fedeste tegneserie, og det er også den vanvittigste tegnestil. Jeg kan næsten allerede ikke lade være med at grine, fordi jeg tænker mig at tegne Sara som Blackbart fra SpongeBob. Vi starter lige med at lave en hurtig skitse af Blackbart. Det er altså ham her, den sure blæksprutte. Og det har altså ikke noget at gøre med, at min kæreste er sur. Hun er faktisk for det meste rigtig glad. Vi starter sgu med næsen, fordi det er nok det vigtigste ved Blackbart. Øjnene skal vi også bare beholde, tænker jeg. Det bedste ved SpongeBob, det er seriøst Patrick. Søstjernen, han er også dum. Jeg vil gerne indrømme, at jeg nogle gange lige ser noget SpongeBob, hvis jeg er i dårlig humør. Jeg synes simpelthen, det er så griner. Det gode ved Blackbart, det er, at han jo har næsten en kittel på allerede. Nogle gange, når man tegner, og man sådan gerne vil frem til et bestemt sted, fordi man jeg glæder sig lidt til at se en færdig tegning, så kan man næsten ikke styre sig selv. Jeg glæder mig simpelthen så meget til at se det her. Vi skal sgu tegne noget hår på Blackbart, så det ligner Saras hår. Nu har Blackbart fået en lille kittel på, og det ser så langt så godt ud. Nu skal vi så have ham til at ligne min kæreste. Okay, så skal vi også have lavet Saras tænder. Ja, skide godt, flot. Så skal vi have lavet noget hår. Jeg tror, det er noget med at lave sådan en ryg på ham. Jeg tror, at det her godt kan blive til noget. Det her er jo teknisk set en frisyre, jeg har tegnet nu. Nej, det er fuldstændig fremragende det her. Lad os lige prøve at smide nogle farver på, fordi så ligner det i hvert fald Blækvart. Okay, Blækvart han er en grøn farve, men fordi at Sara er en pige, så tænker jeg, at man måske godt kunne lave ham sådan en lidt lilla. Nej, vi skal have Blækvart Sara ind i Saras samling, og så skal vi tegne en ny tegneseriestil. Det næste er ikke en tegneserie, men mere en tegnestil, lavet af Tim Burton. Og hvis du ikke lige ved, hvem Tim Burton er, så har han lavet helt vildt mange film sammen med Johnny Depp. Johnny Depp, det er ham, som er med i Pirates of the Caribbean. Hvis du ikke har set de film, så er det også der, hvor Orlando Bloom er med. Og Orlando Bloom, det er ham, som spiller ham elveren med det hvide hår fra Ringenes Herre. Ringenes Herre, det er sådan en filmserie af tre, lidt ligesom Harry Potter. Og Harry Potter, det er det der med ham med det sorte hår og arret i panden. Hvem har ellers et ar i ansigtet? Det har Dr. Evil fra Austin Powers-filmene, som er spillet af Mike Myers og Mike Myers. Han ligner en lille bitte smule Tim Burton. Og lad os så komme i gang med at tegne sammen. Tim Burton han laver de her meget sådan uhyggelige tegninger, og det synes jeg passer rigtig godt til, at vi har tegnet rimelig søde tegninger i dag. Så er det lidt fedt at prøve at tegne noget, der ser helt anderledes ud. Lad os lige starte med at få skitseret hende op. Jeg har fundet sådan en pige, som er i Tim Burton stil. Det er karakteriseret sådan ved at være sådan lidt rodet, og der må godt være nogle små skitsestreger hister her, og det må godt se sådan lidt forkert ud. Sådan der, det var nogle øjne. Hun skal ikke have en kjole på, hun skal også have en kittel på, men vi skal stadig have den her meget karakteristiske Tim Burton smalle hage og lange tynde hals. Sådan en Tim Burton karakter kunne godt være typen, når hun nu er en videnskabsmand, så kunne godt stå med sådan et reagensglas med et eller andet uhyggeligt ned i. Det bliver virkelig godt det her. Det bliver også sygt uhyggeligt, men det synes jeg er meget godt. Det er meget befriende at tegne på den her måde, hvor det hele godt må rode lidt og være sådan lidt smadret sammen. Det synes jeg er meget fedt. Det er en fed tegnestil det her, fordi den minder på ingen måde om nogen af de andre. Hvis du synes den her tegnestil virker fed, så skal du tjekke en film ud, der hedder Nightmare Before Christmas, som er en animationsfilm og som er sygt fed. Den er lavet af Tim Burton, og han har lavet alle mulige andre fede film også, men den især har den her stil. Nu er jeg gået i gang med håret, og jeg har lige lavet en lille skitse, og jeg tror faktisk, at det bliver rigtig fedt. Den her tegning har ikke nogen pupiller, men man kunne godt give hende sådan nogle små, sådan nogle der, som er meget Tim Burton-agtige. Vi skal lige have nogle farver på, og så synes jeg faktisk, at den er ved at være der. Vi skal have Tim Burton Sara op i Saras samling, og så skal vi tegne den sidste stil for i dag. Du troede, du havde set videoens højdepunkt, da vi tegnede Blækvart. Jeg har tænkt mig, at vi skal tegne Sara som gullig gris. Vi må starte med at finde en lyserød farve, og så må vi bare komme i gang. Sådan der. Jeg tænker også, Sara hun vil have røde kinder, hvis hun var en gris. Det er ikke en sætning, jeg har sagt før. Gullig gris er så simpel en tegning, at der er jo ikke særlig mange ting, vi kan ændre på, for at det så ikke ligner gullig gris mere. Her er hendes mund, så synes jeg, vi skal give hende nogle flotte tænder, ligesom Sara har. Nu mangler vi faktisk bare lige en sidste ting, og det er, at vi skal have tegnet Saras kittel. Ej, det er da meget godt det her. Den er da virkelig sød. Jeg synes, vi mangler lige et par ting for at få det til at se lidt mere Sara-agtigt ud. Det ene, det kunne være måske at lave sådan nogle mørkebrune øjenvipper. Sådan der. Og så ved jeg ikke, altså det kunne bare være meget fedt at prøve at give hende hår. Jeg tror godt, det kunne virke. Det her, det holder 100. Vi mangler bare lige at gøre det, som alle gullig gris ting har. De har sådan en outline på, så den laver vi også lige. Gullig gris er færdig. Lad os lige se alle udgaverne af Sara i Saras skemaet. Det her har virkelig, virkelig været sjovt. Jeg tror, jeg ringer til Sara nu, og så spørger jeg, om vi skal se senere. Og så filmer jeg
når jeg viser hende tegningerne senere. Bare hun ikke bliver sur. Hej skat. Hej. Jeg har lavet en video om dig i dag. Om mig? Ja. Mener du det? Ja. Mener du det? Ja. Hvorfor ikke? Mener du det? Ja. Okay. I dag, skat, har jeg tegnet dig på forskellige måder. Så nu skal du swipe en af langsomt. Du må kun gøre det, når jeg siger det. Så skal du swipe, så skal du se det. Er du klar? Mm. Powerpuff, Sarah. Ja! Er det fortællerne? Ja! Kan du også se, hvad du har på? En kitte? Ja! Fordi du er videnskabskvinde. Okay, er du klar til næste? Ja. Wow! Det synes jeg gerne ser ud. Sådan ser du ud. Du ser bedre ud. Okay, vi fortsætter. Du må se en mere. Jo. Er det svampebob? Ja. Ja. Er det? Ja. Det er svampebob tegnestil. Hvad er det her? Er det sådan noget... Jeg har prøvet at tegne dig, som du ser ud, når du ikke har sovet før til før en eksamen. Jeg føler, du har ramt plet, faktisk. Det er Tim Burton, der tegner sådan der. Ah. Okay, du er sidste. Åh, jeg var 100 på, at min mor hun ville sige, det ligner fuldstændig. Er det ikke flot? Jo. Er du ikke stolt af mig? Jo, og beæret. Tusind tak, fordi I har set med, og tak, fordi I tegner med. Klik på skærmen lige nu for at se en af mine mange andre videoer. Du kan klikke her for at se en video, hvor jeg tegner, og klik her for at se en DIY. Og så ses vi bare på næste søndag. Mua!